Hej sammen og velkommen til den her video. I dag, guys, vil jeg lave 10 idéer til nogle Lego Ninjago Legacy sæt, som der måske kunne komme i år 2021, eller 2022, eller 2023. Så det første sæt er Den Forsvundne By op på os. Og jeg synes faktisk, det er rimelig imponerende, at Lego ikke har lavet det her sted om til et sæt. Altså, det har alligevel været med i sæson 1 og 2. Så ja, men i hvert fald har jeg nogle rigtig fede idéer. Så i midten af sættet vil der nok være sådan en kæmpe slange. Så ude i siderne vil der være det der sted, hvor slangerne sidder, eller den der murting, jeg ved ikke helt, hvad man kalder det. I midten vil det der den der runde mønsterting nok være der. Og ja, The Great Devourer vil nok være med i sættet. Du vil nok få 5 minifigurer med, tænker jeg. Sentry Wu, Pyfor, Mia måske, Lloyd. I hvert fald nogle ninja'er, tænker jeg. Ja, måske vil sættet minde lidt om det der sæt for sæson 9. Det der store draghunter-borg-sæt. Det kunne godt være. Det vil i hvert fald være rimelig cool. De vil nok lave noget med den der kæmpe slange-statue, hvor du kunne sætte nogle tandsvær på og lave et eller andet med The Great Devourer. Jeg har ikke så mange idéer til det. De vil nok også måske lave nogle fælder over ved den der kæmpe slangehoved. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald kunne det være mega fedt at få Den Forsvundne By op over os. Her er der lige en, der har lavet en custom version af sættet, eller bare et custom sæt, som skal ligne Den Forsvundne By op over os. Det sæt ser rigtig fedt ud, synes jeg. Det næste sæt er Kai og Mias smedje. Så det kunne blive rigtig fedt, hvis Lego gad at lave det her sæt. Så der er lavet en YouTuber, der har lavet en custom version af det her sæt. Her kan I lige se den der custom version. Jeg synes, custom versionen ser rigtig fed ud. Og jeg synes godt, at Lego kunne lave sådan noget lidt ligesom i den der custom version stil. Det kunne i hvert fald blive rigtig fedt. Minifigurerne vil nok blive Kai og Mia, og så 2 skeletter eller sådan noget. Kai vil nok have det der orange tøj på, som han nu er på. Jeg har også nogle idéer til nogle play features. Jeg tænker, at der kunne være et kort gemt over de gyldne våben et eller andet sted inde i smedjen. Der kunne også være nogle senge oppe på loftet, hvor Kai og Mia kunne sove eller sådan noget. Der kunne også være sådan en pejsting, eller sådan en ting, hvor du brænder våben i, der kunne dreje rundt, og så var der nogle våben omme bagpå. Den idé har jeg fået for sådan et ekstra episode, der var lidt efter The Pilot Season kom ud. Så ja, det kunne i hvert fald blive rigtig fedt, hvis Ninjago eller Lego Ninjago gad at lave sådan her et Lego Ninjago sæt. Den næste idé er den her Lego Ninjago Doomsday Comic Book Shop. Så det kunne blive rigtig fedt, hvis Lego gad at lave det her sæt. De kunne lave den der sindssyge dinosaurer, og så kunne de også lave nogle nye versioner af ninjaerne, hvor de var børn, og det kunne være sådan nogle exclusive minifigurer, så det vil også være rigtig fedt. De vil også kunne lave en eller anden feature, hvor taget vil kunne brænde sammen eller sådan noget. Og de vil også nok have givet ninjaerne sådan nogle lysvær ting, dem der de bruger mod monsteret. Det kunne i hvert fald bare blive så sygt fedt, hvis de gad at lave det her til et sæt. Så ja, her er der en YouTuber, der har lavet en custom version, hvis det nu var et sæt. Og den version synes jeg er blevet rigtig fed. Der har han proppet en Jurassic Park dinosaur i. Men det vil være coolere, hvis Lego gad at lave en eller anden exclusive dinosaur. Så den næste idé, jeg har til et sæt, er den her hule, som slangerne laver om til deres hjem. Så det er faktisk en stenkrigernes grav, som slangerne bliver fanget ned i, og så laver slangerne så den her grav om til deres hjem. Men i hvert fald kunne det være rigtig fedt, hvis Lego lavede sådan her et sæt. Så der er allerede en på internettet, der har lavet en idé til sådan her et sæt. Og den her idé ser virkelig fed ud. Han har lavet et custom sæt, som der ser mega fedt ud, mener jeg. Han har brugt nogle virkelig fede farver, og det er det, jeg synes, der er fedt. Men i hvert fald behøvede Lego ikke engang at lave en sådan, de behøvede ikke engang at lave en kæmpe version af den her grav. De kunne bare lave sådan et lille bitte sæt, ligesom det her Jurassic Park sæt af graven, eller sådan noget. Lave måske nogle af de der klipper, og nogle af de der farver, og alt det der, og så prop en eller anden pink exclusive slangefigur med, fordi der er nemlig sådan en pink exclusive slangeminifigur med i Ninjago-serien, som der er kærester med Skævels. Så ja, det kunne være rimelig fedt at få hende med i sættet.
Og så kunne de ellers bare proppe en Ninktroid og Kai med sættet, hvis det var så lille som det der Jurassic Park sæt. Men hvis det selvfølgelig var så stort som ham der custom YouTuberen, kunne de selvfølgelig proppe en masse flere minifigurer med i sættet. Den næste idé er Garmadons mech for sæson 2. Og det kunne bare blive mega fedt, hvis Lego gad at lave sådan her et Lego Ninjago-sæt. Så der er allerede masser af YouTuber, der har lavet customationer af det her Lego Ninjago-sæt, og de ser rigtig fede ud. Så ja, hvis Lego lavede sådan her et sæt, vil det nok blive mega cool. De vil nok proppe en exclusive Garmadon-minifigur med, på grund af, at Garmadon i den her scene har sådan noget ulet hår, fordi han ikke har sin maske på. Ja, og det vil egentlig også bare være rigtig cool at få sådan en Garmadon-figur, tænker jeg i hvert fald. Og så vil de nok proppe nogle stenkrigere eller nogle af ninjaerne ind i sættet. Robotten vil have fire arme, og det vil blive rigtig nice, vil jeg sige. Den vil måske også have sådan en ræbting, fordi det har den i hvert fald i selve tv-serien. Og det vil bare blive rigtig fedt at få sådan her en robot i Lego-form. Så den næste sæt-idé er ved Doomsday Clock. Og jeg ved ikke helt, hvordan Lego vil lave ved Doomsday Clock. De vil nok bruge en masse tech-dele. Men altså, ja, det vil egentlig også blive et lidt mærkeligt sæt, tror jeg. Så ja, der vil i hvert fald måske komme nogle rimelig fede minifigurer med i sættet. Så måske vil Dr. Julian for første gang komme med i et sæt, og det vil så være ved Doomsday Clock. Måske vil CTVU komme med, Misako, Lloyd og nogle stenkriger. Jeg ved det ikke helt. Altså, sættet vil nok blive lidt mærkeligt. Der kunne være en eller anden feature med Garmadons hjelm, måske uret kunne dreje rundt eller sådan noget. Det vil i hvert fald være rimelig fint at få sådan her et sæt. Den næste sæt-idé er ved Snake Train. Der er allerede masser af YouTubere, der har lavet customationer af ved Snake Train. Her har vi en af dem. Jeg synes, den her version ser rimelig fed ud. Så Lego vil kunne lave nogle rimelig fede play-features, vil jeg sige. De vil nok lave noget med, at halen kunne bevæge sig på toget. Og så vil de nok også lave sådan nogle bubble turrets eller sådan noget. De vil måske også lave sådan noget, hvor der vil være sådan en lille bil inde i toget, som du vil kunne skyde ud eller sådan noget. Så ja, minifigurerne vil nok være Pyforce, Sensei Wu, Mia, Zane og Kai eller sådan noget. Og så vil man måske også få en miniversion af Samurai X-Maken med. Det vil i hvert fald også være rigtig fedt. I hvert fald vil det her sæt måske cirka koste 500 kroner. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald vil det bare være sygt nice, hvis det her sæt kommer ud snart, vil jeg sige. Det næste sæt er Chin's Noodle Shop. Det vil være mega fedt, hvis det her sæt kommer ud i Lego-form. I sættet vil du nok få Kai, Lloyd og nogle Anaconda-mænd med. Du er måske også Skyler, jeg ved det ikke helt. Her er der en anden, der har lavet en custom-version af sættet. Den her custom-version ser rigtig nice ud, synes jeg. Igen vil det bare være sygt fedt, hvis det her sæt kom. Jeg ved ikke helt, hvad play-featuresne vil være. Måske om i et baglokale vil der være sådan en sædel, hvor der står det der om scenen, som der gør i sæson 4. Jeg ved det ikke helt. Det vil i hvert fald være rigtig fedt, hvis det her sæt kom ud i en Lego-form. Det næste sæt er Chin's Palace. Så jeg ved det godt, guys. Der er allerede kommet en version, der minder lidt om Chin's Palæ, men det synes jeg ikke rigtigt. Så den der version, der allerede er kommet, ligner lidt mere sådan en grotte version af Chin's Palæ. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald synes jeg ikke rigtigt, der er kommet sådan en god version af Chin's Palæ. Så det vil være cool, hvis det var sådan et kæmpe, kæmpe sæt, der kom ud af Chin's Palæ. Der kunne måske være en arena i sættet. Det der sted, hvor de kommer ind, den der kæmpe sal-agtige. Det ville være fedt, hvis der var sådan noget lidt udenfor. Det ville være fedt, hvis der var det der rulleskøjte sted. Der er i hvert fald bare en masse forskellige idéer til det her tempel. Måske vil man få en minimodel af den der båd, som der er med, eller den båd, som de bruger, når de skal ud til palæet eller ud til øen. Jeg ved det ikke helt. Der vil nok komme en masse minifigurer med, som de der elementmestre. Der vil nok også komme en masse andre minifigurer med. Nogle af de der anaconda-mænd måske. Jeg har i hvert fald bare en masse gode idéer til det her sæt. Så mange af jeg ikke engang kan sige dem alle sammen i hele den her video. Så lad os gå videre til næste sæt, guys. Så det næste sæt er The Snake Mountain. Så det her bjerg ser man kun to gange i Ninjago. Så til sidst i sæson 2 har slangerne bygget sådan en kæmpe fæstning
Og jeg tænker, at det vil være det meste af sættet. Jeg ved ikke helt, om det her sæt vil være sådan et kæmpe sæt, eller bare sådan et rimelig lille sæt. Jeg tænker måske et lille sæt, fordi nu har vi jo lige haft et kæmpe sæt. Så jeg ved det ikke helt. Men i hvert fald i sættet vil du nok få pegeform med, og to slanger, og måske to ninjaer, hvis det var sådan et mellemstørrelsesæt. Hvis det var sådan et kæmpe sæt, vil du nok få sygt mange slanger med. Alle de fire originale ninjaer med, Sensei Wu. Alle mulige forskellige minifigurer i hvert fald. Det her sæt kunne have nogle forskellige features. Der kunne måske være det der kæmpe bur, som ninjaerne hang i. Noget gift, et eller andet. Jeg har ikke så mange idéer med det her sæt, men det vil i hvert fald være rimelig, rimelig cool, hvis Lego gad at lave det her sæt i år 2020 eller 2021 eller sådan noget. Så det var alt for den her video, guys. Håber, I synes, den var mega fed. Jeg synes, den var rimelig sjov at lave. Husk at smadre like-button og subscribe og gør alt det, I plejer. Og så vil jeg bare sige bye-bye alle sammen.